Der er så stille i vor gur. Nu sover både køer og for. Derfor endnu jeg en gang til min Jenses brev oplæse vil. Han ligger over i lave hal og lærer hvordan at slås man skal. Til næste jul gør vi et bal på vores lille onde kofferal. Du skriver at du har det godt, men pølserne er slukne op. Derfor nu både mor og jeg madposen stoppet har til dig. Et par uldne hoser, to tre kun smør. En ost af dem, hvor mor hun gør. Et lammelur, så fedt, så fedt. Tre pæle kom en akavit. De uldne hoser efter mor, de er så lite hjemme gjort. Men magebælte efter mig, pas på du ej forkyler dig. Nu vil jeg her fortælle blot, den blissede en kalv har fået, og det har smedens maren med. Hun har det godt, så vidt jeg ved. Til Basselgilde har jeg vet, og der blev et og drukket tæt. Og mølleren tog sådan et tag, at han er snydefuld endnu i dag. Nu har vi fået vor nye dag. Han er så lille og så klein, og præsten synes så godt om ham, men endnu bedre om hans madame. Nu vil jeg ikke skrive mere, du hilses fra os alle her. Men først og sidst, min kære ven, fra din hengivne Maren Pedersen.